Goddag, det er den 1. august 2008. Det er News, Husplan News online. Goddag. Vi har tre nyheder i dag, som vi gerne vil præstere for jer. Og præsentere for jer. Og så har vi også to sommergæster i dag. Først nyhederne. Vi nævnte sidste uge, at spasmageren fra Jørgen, Krumme, virkelig har en stressende tid nu i ferietiden, hvor han skal lave spas hele ugen, og ikke kun om lørdagen. I søndags blev det for meget for ham, da et par teenage-drenge munede foran ham. Han jagtede drengene gennem det meste af Jørgen Midtby i sit tog, og var flere gange ved at køre dem ned. Jeg forstår nok godt, at Krumme reagerer, som han gjorde. Han er ret presset for tiden, og så var det vel lige dråben, udtaler en forstående borgmester. Amatørfilm. Han vil dog ikke udelukke, at man nu snart skal til at lede efter en ny spasmager i Hjørring. Kurt Klamhugger, en af de helt store salsa-dansere, der dansede sig ind i alles hjerter, som statist i Dirty Dancing 4, fik i tirsdags ved en fejl bortopereret venstre hæl. Han var ellers indlagt til observation for dårlig ånde, men en fejl i lægejournalerne skulle altså vise sig at være fatal for Klamhuggers danseliv. Vi har lidt rod med vores journaler her efter strejken. Havde jeg ikke haft tavshedspligt, kunne jeg fortælle nogle vildt sjove historier, udtaler fungerende overlæge på Ribe sygehus, Lorenz Nightingale. Liter er hun siger. Det var, hvad Jørgen De Mylius fik ned over sine italienske sko, da han i lørdags ved en fejl aktiverede Ahorn-sirup-automaten i DR-byen. Jeg kan godt se, at skiltene er misvisende, og vi måske slet ikke i første omgang burde ligge inde med så store mængder Ahorn-sirup. Men nu, når nu skaden er sket, så kan vi jo kun grine af det, udtaler chefkok i DR-byen. Historien melder intet om, hvordan Jørgen reagerede. Det var newsene. Nu over til vores sommergæst. Vi har to sommergæster i dag. Blandt andet har vi Katrine Winkelholm, som er datter af Søren Krarup, som vi kender fra Dansk Folkeparti og fra medlem af Folketinget. Hende ringer vi til nu for lige at få en sommersnak om, hvordan det er både at have en kendt far, men også selv at være kendt. Vi ringer til hende på hendes private adresse i Odense. Nummeret er optaget. Tryk 5, hvis de vil ringes op, når der bliver ledigt. Det koster 5 kroner. Ja. Det kan være, hun snakker med sin far. Vi går videre til vores næste gæst. Nanoteknologi er jo noget, som vi kender alle sammen, om ikke andet så fra nyhederne. Og derfor skal vi få en lille snak i dag om nano. Hvad er nano? Hvordan kan vi bruge det? Hvordan kan vi misbruge det? Kan vi misbruge det? Og hvad betyder det egentlig her i sommervarmen, når vi kører ud af landevejene, for at undgå alle de her dyr på ruden, som er så irriterende? Det er også noget med nanoteknologi. Det hele hænger på en eller anden måde sammen. Vi har vores besøg i dag af Brian Nyvang Legard, som til daglig er PhD-afhandling på DTU i København. Så er vi så rykket udenfor, og vi har jo besøg af PhD-afhandling Bjarne Nyvang
ikke Bjarne. Benny Brian Van de Gaard, som er PhD afhandling på DTU, Dansk Teknisk Universitet, ja, København. Ja, ja. Først lige over for vores vores seere. DTU, hvor ligger DTU henne? Ja, altså alle kender jo København. Ja. Og det ligger lige en kende nord for København. Det er så en af vores yngre studerende, vi fik ind her. Ja. Er det en lidt ung institution? Nej, den går meget langt tilbage faktisk, men det var ikke siden 60'erne, at den rykkede ud på det nord for sletten. Nord for, for Tivoli. Nord for Tivoli, nord for Tivoli. Men du er jo ekspert i nano. Hvad er en, hvis du skal sige noget kort om nano? Ja, nano er jo meget kort. Det kan man godt sige. Altså, lad os starte helt fra bunden af. Vi har noget, som hedder mili, og så har vi noget, der hedder mikro, og så har vi noget, som hedder nano. Og det vil sige, nano, det er meget småt. Så det er en kort historie, vi er i. Og nano, det var det er et ordspil. Et ordspil mellem hvad? Det er egentlig det er et akronym, så du skal læse det bagfra. Og så bliver det til onan. Ja. Onan. Og onan, det er en kort måde at sige Johan på. Ja. Så det er opfundet af Johan. Johan. Sebastian. Johan, ja. Cirka. Og han er jo en, som virkelig forstår at sælge varen. Så nano, det er en, der forsøger, der sælger varen. En, der sælger varen. Som hedder Johan. Ja. Men hvad har det at gøre med vores bil, at man kan få nano på vinduerne? Nano på vinduerne, det er simpelthen, man skal tænke på det som små mikroorganismer, ja, som simpelthen spiser snavsen. Og det vil sige, hvis du har nano på din bil eller på dit tøjklima, så vil du slippe for at gøre den. Du kan simpelthen bare køre ud i alt det vildeste snavs, så spiser og så nanoen spiser nanoen simpelthen din snavs. Det er jo interessant. Ja. Det er jo så en belægning, som skal på jævnligt, fordi den bliver jo trods alt lidt snavset. Og det vil sige, at den bliver slidt af, så skal du have en ny belægning på. Okay, som så spiser så en ny nano. Og det er ikke sådan, at nano spiser nano? Nej, nano spiser ikke nano. Nej. Nano spiser snavs. Nano spiser snavs. Ja. Jamen, det var meget interessant for det. Ja, tak. Men jeg vil godt lige understrege, at fremtiden hedder jo så Pico. Pico? Pico. Det er jo så, skridtet efter nano. Og det skal også læses bagfra. Nej, det skal det ikke. Det skal bare læses forfra. Ja. Pico. Ja, så Pico, det er fremtiden over nano. Så tak for det, Bjarne. Se frem til det. Nyvang, Legard, Brian. Brian fra Dansk Teknisk Univers, nord for København. Tak for nu. Selv tak.